alting. Prøv at hoppe af. Skal de lige se mit stunt? Jeg ved godt, jeg ser lidt syg ud i det her. Jeg er også rigtig fed. Nå, jeg vil lave en gyngetræk. Det her er sjovt. Jeg kan ikke tåle at gynge, det bliver jeg dårlig af. Så derfor laver jeg et gyngestang. Jeg vil flyve helt over den stang derovre. Træstangen. Men jeg kan ikke komme op og gynge. Du ryster helt. Okay. Au.